du har rejst med os nogle gange. Kan du ikke fortælle lidt om din oplevelse? Jo, men det startede egentlig for 3 år siden, tror jeg, hvor vi rejste sådan en gruppe, hvor vi rejste ud i Tyrkiet. På en 8-dages tur, ikke også? Og det klappede egentlig super fint. Og så kom jeg med til at arrangere en tur for vores herreklub, hvor vi er 28 hver gang. Og der ringede jeg og fik fat i, jeg tror faktisk det var Andreas, jeg snakkede med første gang, og så det lynhurtigt, så var der et tilbud, og det er en, som opponerer lidt imod, men det er så nok ikke jeg, men det har jeg snakket lidt med Jes om, at der skal I være lidt hårdere, det er for de der golf, de der 10-tider, vi gerne vil have. De gode 10-tider, ja. Ikke nødvendigvis de allerbedste, men dem i hvert fald sådan inden for en halv til en time. Altså når vi er 28, så fylder vi altså en time. Det er klart, når man er mange der, ja. Så vi vil også gerne ind igen og hygge os lidt, og nogle gange skal det ud og spille sådan noget skins og sådan noget. Så det, men jeg synes, at nu har vi rejst med i 2 år til Tyskland med de 28 mand, og skal gøre det igen i år. Og det har, det klapper faktisk, det gør det. Ja. Jeg er kun rost overfor det. Ja. Og du føler, det er nemt nok, når selvom I er en større gruppe, at få lavet et tilbud, som alle vil være med til at spille på? Ja, og, vi aftaler jo selvfølgelig at finde ud af, hvor nogenlunde prisleje skal være, og jeg vil så sige, at det er blevet noget dyrere i år, end det har været de sidste par år. Men alting stiger. Og jeg tror, det er nok sådan, det er, ikke også? For selv de der steder, hvor vi tror, vi kunne få lavet noget til måske 2500, så kan nu koste det så 3000. Det kan også være, det er mere, men altså, det er sådan. Prisniveauet er gået op. Prisniveauet er gået op, ja. Så, men i forhold til, hvad vi normalt giver, så er det egentlig okay. Det er fint. Hvis du sådan skal karaktere, hvad Nordic Golfers, føler du, at du får noget for pengene, når du ligesom booker sådan en gruppetur? Ja, altså det gør jeg. For det der, jeg skal bare komme og være der, og så skal jeg melde mig ind, og så skal jeg ikke gøre mere. Og når der har ikke været nogle problemer, er der problemer, så må vi tage fat i Nordic Golfers. Men når ikke der er det, så kører det jo egentlig, og det har der ikke været. Så vi har også fået stort set de ønsker, vi gerne vil have, fordi vi har nogle, vi vil gerne have en vingersnitse, for eksempel om lørdagen, og vi vil også gerne have et rum at være i, når vi er 28 mand. Og det er også sådan, til dels blevet opfyldt. Det er altid aften nummer 2, der er det i hvert fald. Ja. Når man sådan booker en grupperejse, som du gør, har du et par gode råd til folk? Hvordan ser du, man skal gøre det? Jamen, det vi jo først og fremmest gør, det er, at vi kigger lidt på nogle steder, hvor, hvis det er Nordisk Golfer, så kigger vi på, hvor har I nogle steder hen, og så finder ud af, hvad er det, så laver vi en liste over, hvad det er, vi gerne vil have, og hvad tid vi gerne vil have, og hvornår det skal være. Og den sender vi så til jer, og så finder I typisk, så spørger vi et par steder sådan lige til at starte på. Og så bliver vi enige om et af stederne, og så kører det egentlig stille og roligt. Og det, når man er velforberedt, inden man kommer til jer, det er i hvert fald en fordel. Så er det nemmere at få et godt tilbud den anden vej, og få det rigtige tilbud. Få det rigtige tilbud, ja, fordi så får du det, du gerne vil have. Og det handler også om vi er 28, eller om vi er en gruppe på 10, der skal til Tyrkiet, eller vi er 8 mand, der skal til Tyskland en tur i en forlænget weekend. Ja. Det er lidt det samme. Hvor er selv dit favoritland at tage hen og spille golf? Favoritland? Ja, det ved jeg ikke. Der er flere, han har sagt. Altså. Italien, det er et dejligt sted at spille golf. Østrig, super lækker sted. Ja. Lækker golfbaner, ikke også? Så det er ikke kun skisport, de har dernede, de har også noget at byde på. De har noget andet at byde på også, ja, virkelig. Det er fantastisk. Vi var dernede for 2 år siden, det var godt nok selv arrangeret, men fantastisk tur. Ja. Det er et fantastisk område og natur og det hele. Men ellers i Tyskland, det er jo dejligt. Som regel rimelig gode baner og rimelig tæt på, ikke også? Altså inden for 4 timer, så er du der, hvor du skal være. Altså der er et stort program på Nordtyskland, og jeg er glad for at høre, at du også har prøvet nogle forskellige baner dernede. Jo, men jeg synes også, der er også forskellige, altså man kan få forskellige prislejer også. Det er ikke sådan, du behøver ikke at blive linse. Nej, og vi har jo Good Appledore, som er en af vores meget populære destinationer, hvor du ligesom kan få en hel pakke, ikke også? Hvad synes du om Good Appledore? Jamen, det er et fint sted. Det er dejligt sted, god behandling, og ja, det er lidt slidt, men altså... Okay. Jeg tror, det er 3 år siden, jeg har været det sidste, også, ikke? Men det er et fint sted. Det er som regel gode steder, jeg er sikker. Ja. Og som selv siger, der kommer rigtig mange mennesker igennem, så tingene bliver slidt, ikke? Altså, det kan ikke gå ud. Sådan er det. Ja, sådan er det.